Til de af jer, der har set mine videoer, har I nok set den video, der hedder Elsk din kæreste, hvor jeg fortæller om min kæreste, der har destrueret min PlayStation 3 controller. Min kæreste har lige købt et nyt keyboard. Se, når folk de køber et nyt keyboard, så er de altid nervøse for, hvad der skulle ske med det. Tænk nu, hvis så spiller et glas vand eller noget cola ned i det. Vi gamer, vi kender det. Vi spiller alt muligt pis ned i vores keyboard. Men hvor meget kan det egentlig holde til? Vi kender det alle sammen. Man sidder stille og roligt og gamer, og så lige pludselig... Ups! Øj, nej. Og så tænker man, fuck, hvad gør jeg? Okay. Det kunne du så godt holde til. Så går vi i gang med anden runde. Det må man sgu nok sige. Pisse virker endnu. Round 3. Så personligt så kan jeg rigtig godt lide at sidde og spise for min computer, og hvad nu hvis uheldet det var ude? Burger ketchup. Gråstenremoulade. Soja for fanden. Citrondrøb. Shotzi. Sennep. Rasmus Klump syltetøj. Sørg for at massere det godt ind. Kommer ind i alle kroge. Det er vigtigt at teste sit udstyr. Okay, det virker så stadigvæk. Så ja, det vi har med at gøre her, det er at Logitech har tydeligvis lavet et tastatur, der kan holde sig. Du kan faktisk pisse i det, uden der sker noget. Eller kan man? Nu er det her YouTube, så vi klipper lige lidt i det. Ja, Logitech har lavet et tastatur, du kan pisse i. Det keyboard her, det bliver min kæreste bare glad for. Det er en god dag.